Har du nogen gang forestillet dig at vine absolut respekt uden at åbne munden? Nietzsche sagde, stilhed er et skarpt sværd i hænderne på den, som ved at vente. Verden lytter ikke til den, som råber, den bøjer se for den, som påtvinger nærvær. Og hvis jeg fortalte dig, at det findes en skjult kraft i dig, som kan snu hele spillet, denne videoen er ikke for dig, som vil blive likt, den er for dig, som vil dominere. Se til slutten, eller fortsæt at være usynlig i livets store teater. Afgrundens lektion, kraften i å ikke flygte fra sig selv, Nietzsche så innoverer og mødte det få tør åstiger i øjnene, sin egen afgrund. Den første lektionen han etterlod er brutal i sin enkelhed. Flygt ikke fra smerten. Omfavn den som en lærermester. Verden respekterer den, som bærer usynlige ar i stilhed, ikke den, som råber i klage. Kraften, som gør dig uovervindelig, kommer ikke fra munden, men fra det, du har tålt i stilhed. Han søgte ikke trøst, han søgte transformation. Og bare ægte lidelse tilbyder det. Nietzsche dykkede ind i mørket og kom tilbage med øjne, som så gennem menneskelige masker. Du trænger ikke os i nogen, når din tilstedeværelse bærer tyngden af nogen, som har død på indsiden. Afgrunden skriger ikke, den slukker dig. Og hvis du kommer tilbage, gør du det med en ny sjæl. Tilstedeværelse bygges i stilheden til den, som har mistet alt og likevel står. Den, som går gennem helvede uden at flygte, trænger ikke længere ord for at blive respekteret. Nietzsche lærte, at styrke er at gå alene, uden at bede om kærlighed, uden at skrige efter opmærksomhed. Skyggen, som skræmmer dig, kan være templet for din kraft, hvis du våger at møde den. De fleste snakker for at blive set, den sjældne tiger for at blive følt. Han lærte, at stilhed har en tyngde, som ingen tale kan efterligne. Det handler ikke om at virke modig. Det handler om at have gået gennem frygten og bære den i lommen. Nietzsche gråd ikke offentligt. Han skrev med en sjæl i flammer. Han smilte ikke for at behage. Han sårede for at vække. Ikke lev for at forklare dig. Den, som er for dyb, vil aldrig blive forstået af de grunde. Vil du have respekt? Da til stille og lad smerten forme din tilstedeværelse. Sårene du skjuler er dit krigsmærke. Afgrunden, som knuste dig i går, giver dig i dag en usynlig rustning. Ikke bed om at blive forstået. Vær mysteriet ingen våger at tyde. Nietzsche var stilheden, som udroede mere end 1000-tallet. Og du kan være det, hvis du slutter at flygte fra dig selv. Smerten du bærer er broen til din urokkelige tilstedeværelse. Den, som har mødt kaoset i sig selv, trænger ikke længere råbe efter plads. Du vil blive frygtet for roen du bærer, ikke for lyden du lager. Nietzsche lærer os, omfavn skyggen din til den knæler for dit lys. Verden frygter den, som smiler med øjne, som har set slutten. Storhed råber ikke, den påtvinger. Ikke prøv at blive forstået. Prøv at blive følt. Ikke forklar, hvad som gjorde dig stærk. Bær det i blikket. Hver tåre du svælget er mere værd end 1000 udtalte ord. Tilstedeværelse fødes i de stille nættene, der ingen så der falde sammen. Nietzsche overlevede sit eget sind, og det gjorde ham uknuselig. Din værdi ligger i det, du mødte, da ingen applauderte dig. Ikke forklar din smerte. Gør den til din tavse trone. Den, som har levet i helvede, går blandt de svage som en usynlig konge. Livet respekterer den, som ikke frygter afgrunden, men kalder den ved navn. Lektionen om hammeren, stilheden til den, som knuser illusioner. Nietzsche var ingen vanlig filosof. Han var hammeren, som knuste civilisationens løgner. Den andre lektionen er, vær en ødelægger af illusioner uden at hæve stemmen. Du trænger ikke bevise noget, når du går steder andre frygter og tro. Nietzsche blev hatet, ignoreret, latterliggjort. Og likevel skrev han det som forandret verden. Han søgte ikke applaus, han søgte sandhed. Og det gjorde ham frygtet. Hans stilhed var ikke fejhed, det var skriget fra en sjæl, som nægtede at sove. Vil du være ustoppelig? Lær at tie, når de forventer forklaring. Nietzsche advarte ikke, før han angreb. Han lod slaget tale for sig. Vær en person, som uroer uden at åbne munden. Sandhed trænger ikke pyntes. Den må leves. Nietzsche knuste vished med korte sætninger og lange pauser. Du kan gøre det samme, hvis du tør blive hatet for at være ægte. Ikke bed om plads. Tag den med roen til den, som har set kaoset. Stilheden til en ærlig mand vejer mere end 1000 råb fra en hykler. Storhed er stille, fordi den ikke trænger publikum for at eksistere. Nietzsche skrev mod alt. Religion, moral, politik, egoet selv. Og han betalte prisen. Men han angrede aldrig. Du vil også betale, hvis du er sand. Men sjælen din vil sove i fred.
Og snakke mindre er kraften til dem, som har mye skjult i se. Nietzsche var en tavs vulkan, og verden kendte skælvet. Stilhed er våbenet til de vise, de farlige og de uknuselige. Du overbeviser ikke med det, du siger, men med det, du udstråler. Nietzsche debatter det ikke. Han skrev, som om pennen var en kniv. Du kan også få verden til at tie, hvis du slutter at prøve at behage. Den tilstedeværelsen, som uroer, kommer fra integritet, som ikke sælges. Nietzsche latede aldrig, som om han var ydmyg. Han var for stor for falske smil. Ikke sænk stemmen for at passe ind i andres uvitenhed. Vær stilheden, som får de dumme til at tie. Du vil blive husket ikke for ordene, men for stilheden, som rystede. Nietzsche tiede, fordi han vidste, at sandheden ikke råber. Den ødelægger. Ikke forklar din bevidsthed. Gør den til et uindtageligt skjold. Du trænger ikke forsvare dig, hvis du lever uden at kunne anklages. Verdens støj stilner ikke stilheden til den, som kender sin egen kerne. Nietzsche udfordrede guder, institutioner og ego og vokste se større. Ikke vær en, som snakker for at dække sit indre tomrum. Vær afgrunden, som iagttager i stilhed, mens de svage prøver at forstå dig. Din styrke begynder, når du slutter at blive elsket af alle. Nietzsche inviterer dig. Ødelæg med blikket. Byg med sjælen. Hammeren advarer ikke. Den falder. Evig gentagelse. Lev som om hvert valg måtte leves igen for altid. Nietzsche foreslog en brutal tanke. Hvad om alt du lever måtte gentages i al evighed? Hver fejl, hver gæst, hver stilhed, som sker igen og igen uden ende. Kunne du tålt at leve det samme livet med de samme valgene for altid? Den tredje lektionen er denne. Lev på en måde, du ikke ankrer på i det uendelige. Den evige genkomsten er ikke en forbandelse, det er den ultimate testen på ægthed. Hvis du lyver, lader som gemmer dig, er du dømt til at gentage løgnen i det uendelige. Nietzsche mente, at bare den modige kan møde denne ideen uden at bryde sammen. Vil du være ustoppelig? Der må du leve, som om hvert sekund er hellig og evig. Ikke kast bort tid på noget, du ikke ville gentage med stolthed 1000 gange. Tiden vender ikke tilbage, men samvittigheden kræver regnskab, som om den gjorde det. Ved hvert valg former du din evighed. Ved hver løgn saboterer du din skæbne og forstærker din middelmådighed. Nietzsche kunne ikke tåle tanken på et tomt liv, fordi det ville blive en evig tortur. Og det bør ikke du heller. Et overfladisk liv er et fængsel, når du ser dybt. Lev som en, som ved, at alt du gør skrives ind i sjælen. Vær nogen, som vågner stolt af det, de gjorde i går. Nietzsche så på tiden som en smelteovn. Du bliver renset eller brændt. Den evige genkomsten kræver mod, ikke perfektion. Du kan fejle, men du må fejle med sandhed, ikke fejhed. Handle med en slik følelse af storhed, at livet dit fortjener at blive evig. Hvis i dag blev gentaget i det uendelige, ville du smile eller bede om at slippe. Nietzsche lærer ikke lev som om du har i morgen, lev som om alt varer evig. Evigheden begynder i de tavse beslutningerne, du tager hver dag. At være ustoppelig er at leve som en, som må svare for hvert øjeblik, til evig tid. Den sande tyngden i eksistensen er at vide, at ingenting går ubemærket i sjælen. Universet kræver renter på det, du gør, som om det ikke betyder noget. Nietzsche så livet som kunst. Hver handling er et penselstryk i evighedens maleri. Ikke skæm bort din sjæls kunstværk med små valg og let anger. Storheden ligger i at ære øjeblikket, som om det er hellig. Den, som lever med sandhed, frygter ikke at leve historien sin igen og igen. Vil du have respekt? Da slut at kaste bort fortællingen din på kapitler, du skammer dig over. Nietzsche ønskede ikke et langt liv, han ønskede et liv værd at gentage. Du trænger mere mod for at leve ærligt end for at dø med ære. Den evige genkomsten afslører, hvem du er, når du ikke længere kan lyve for dig selv. Ikke lev gemt, lev som om universet iagttager dig i stilhed. Din sjæl ser dig, og den tilgiver ikke svig. Nietzsche tvinger os til at møde den mest ubehagelige sandheden. Lever du værdig? Hvis svaret er nej, der er det på tide at begynde nå og begynde i stilhed. Evigheden venter ikke på forklaringer, den dømmer handlinger. Og Nietzsche vidste. Et liv levet med mening trænger ingen undskyldning. Løvens lektion. Bryt lænkene med ren tilstedeværelse. Nietzsche sagde, at ånden går gennem 3 transformationer. Kamelen, løven og barnet. Løven er det hellige oprøret, fornægtelsen af blind lydighed, det nej som frigør. Den 4. lektionen er at blive løven, den som bryder alt som lænker ham, i stilhed.
Du frigør dig ikke ved at skrige. Du frigør dig ved at knuse lænkene med blikket. Nietzsche vidste, at sand styrke findes i den, som tør sige nej uden frygt. Løven beder ikke om tilladelse til at være sig selv. Den brøler, fordi den eksisterer. Du bliver ustoppelig den dagen, du slutter at acceptere det, som gør dig mindre. Verden vil forsøge at tæmme dig med smil, skyld og løfter om accept. Men du er født for at brøle, ikke for at tjene de svages applaus. Løvens stilhed er mere skræmmende end lammet, som råber. Nietzsche troede, at at sige nej var den ædleste formen for selvbekræftelse. Er du villig til at miste alt for din indre frihed? Frihed begynder, når du slukker underkastelsens stemme i dig selv. At være løven er ikke at råbe højest. Det er at stå fast, når alle andre knæler. Systemet hater den, som ikke bøjer sig. Verden frygter den, som siger nej med øjnene. Nietzsche var denne løven. Ensom, men suveræn. Du kan også være det, men du må give slip på behovet for godkending. Løvens styrke ligger jo vide, at den kan ødelægge, men vælger jo bare at være. Det findes ikke noget farligere end en stille mand, som har bestemt sig for at bryde. Nietzsche lærer, ægte kraft vises ikke, den påtvinger sig selv. At være ustoppelig er at sige nok med sjælen, ikke med munden. Ikke selv din integritet for komfort. Ikke ofre din sandhed for tilhørighed. Løven bliver født den dagen, du nægter at fortsætte og lade som. Slut at sænke blikket for dem, som ikke tør at se over. Nietzsche sagde, den som ikke har mod til at gøre oprør, vil leve på knæ til han dør. Vil du have magt? Da kun lænkene du selv lot dem sætte på dig. Opfør dig, som om du allerede er fri, selv om verden prøver at holde dig fanget. Frihed beder man ikke om. Man tager den med stilhed og holdning. Løven forklarer ikke, den bare dukker op, og alt ændrer sig. Nietzsche var ikke aggressiv, han var uundgåelig. Og det er det, du må blive, en som ingen klarer at overse. Ikke ti etter respekt. Vær den tilstedeværelsen, som kræver anerkendelse. Vær stilheden, som skaber uro. Ikke støjen, som søger opmærksomhed. Løven tier, fordi den ved, hvem den er. Nietzsche brølte mellem linjerne, og selv de, som hatede ham, hørte ham. Vil du bryde? Bryt nå, og bryt i stilhed. Verden vil altid prøve at tæmme dig. Det er op til dig at blive utømmelig. Det findes ingen større ære end at leve som en, som ikke skylder nogen forklaringer. Nietzsches løve brøler ikke hele tiden, men når den gør det, stilner verden. Lektionen om byrden, smerten former de stærkeste i stilhed. Nietzsche troede ikke på en enkelt skæbne, han troede på byrder, som former kæmper. Den 5. lektionen er at acceptere livets vægt som en hellig og ufravikelig opgave. Han sagde, den som har et hvorfor, kan tåle et hvert hvordan. Vil du være ustoppelig? Da omfavn din smerte med en alkymists øjne. Gør smerte om til stille visdom, som verden aldrig vil forstå. Det, som knuste dig i går, kan i dag blive grundmuren i din åndelige autoritet. Nietzsche så på lidelse som et tempel, der bare de stærke går ind og forvandler sig. De fleste flygter fra smerte og forbliver derfor svage, højrystede og tomme. Du trænger ikke at klage, du trænger at bære. Med ære, med stilhed, med formål. Smerte er dåben for dem, som er født til at lede sin egen sjæl. Ikke klag over korset, du fik. Brug det til at bygge fjeldet dit. Nietzsche så skønhed i tragedien, fordi han vidste, at dybet skaber storhed. Jo dybere smerten går, jo højere kan du nå. Slut at flygte. Slut at bedøve dig. Kend hvert slag som en mejsel, som former dig. At være ustoppelig er ikke at aldrig falde. Det er at rejse sig i stilhed, når ingen andre har styrken. Nietzsche gik med 1000 tavse stemmer i brystet. Han forklarede sig ikke, han holdt ud. Og det gjorde ham evig. Smerte lærer dig mere end 1000 lærere, hvis du har mod til at lytte. Det findes ingen vækst uden revner, ingen sjæl uden sprækker. Du må blø i stilhed, før du kan helbrede andre med din tilstedeværelse. Nietzsche sagde, du har din vej, jeg har min. Den rigtige vejen findes ikke. Men den værdige vejen er den, du går med byrden uden og miste værdigheden. Smerte er en indvielse, og bare de, som bærer den i stilhed, modtager belønningen. At råbe er let, og svælge grotten er for dem, som virkelig ønsker at vokse. Verden er støjende, fordi den er fuld af uforløst smerte. Nietzsche gjorde smerte om til guld, og du kan gøre det samme. Forskellen ligger i at slutte og fornægte smerten, og begynde at lytte til den. Den bærer på en hemmelighed. Den holder nøglen til din usynlige kraft. Den, som har lid med mening,
ser andres smerte med både medfølelse og styrke. Ikke lev for at undgå smerte. Lev for at gøre den om til magt. Nietzsche var aldrig skør. Han var stormen, som bar sig selv. Du kan også blive en tavs orkan, hvis du slutter at flygte fra korset dit. Al fornægtet smerte kommer tilbage som svaghed. Al accepteret smerte som visdom. Ikke gem dig, vær den, som møder livet som en hellig kamp. Nietzsche viste os, selv galskab kan være prisen for klarsyn. Ikke vær red for at falde sammen. Hvis du kan bygge dig op igen, ender mere hel. Den, som tåler sin egen smerte i stilhed, skræmmer verden med blikket sit. Vil du være ustoppelig, ti stille og fortset at gå. Smerte dræber ikke, det som dræber er at ikke bruge den som styrke. Nietzsche led i stilhed, og verden lytter fortsat til ekkoet hans. Stilheden til den urokkelige manden. Vi kommer til den sidste lektion, og kanskje den mægtigste. Stilheden til den, som har blivet urokkelig. Nietzsche snakkede ikke til alle. Han snakkede til de, som tør at høre med sjælen. Han vidste, at ægte magt viser sig uden forklaring. At være ustoppelig er at leve slik, at ingen kan mærke dig, reducere dig eller knække dig. Du har allerede forstået. Styrken ligger ikke i at råbe, men i at tie med værdighed. Den, som ikke trænger at bevise noget, har allerede besejret halve verden med sin holdning. Nietzsche bad aldrig om at blive forstået. Han overgav sig til sin egen storhed. Du må også overgive dig til din sandhed, selv om du går alene. Tilstedeværelsen til den, som ikke trænger at blive likt, er den mest frygtede af alle. Og respekten den vækker kan ikke købes, bare fortjenes i ensomhed. Nietzsche blev ignoreret i livet og æret efter døden. Kanskje bliver du heller ikke applaudet nu, men du bygger noget evigt. Stilheden gør dig farlig, fordi den viser, at du stoler på noget, ingen andre ser. Den sande stærke manden er den, som ikke råber, men alle lytter til. Lev som en, som bærer en større opgave end forklaringer. Nietzsche lærer os ikke være populær, vær uundgåelig. Du er en trussel, når du forbliver stille midt i kaoset. For alle mærker det. Det er noget i dig, som ikke længere trænger at bevise noget. Det er dominans. Det er lederskab. Det er kraften, som ikke kan navngives. Nietzsche kaldte det viljen til magt. Du kalder det stilhed, men verden kalder det respekt. Ikke prøv at passe ind. Det, som blev født for at forstyrre, vil aldrig blive accepteret. Brug hver lektion som en rustning, ingen ser, men alle føler. Vær afgrunden, vær hammeren, vær løven, vær fjeldet, som ikke rører se. Og når de spørger dig, hvorfor du har forandret dig, bare smil og sig ingenting. Nietzsche døde i stilhed, men idéen hans brøler fortsat. Vil du blive som ham? Da ti stille, og lev som en, som bærer en umulig sandhed. Vær så dyb, at de tomme trækker sig under dig instinktivt. Vær så fast, at ord virker overflødige. Nietzsche sag lite og forandrede verdens tanker. For den, som lever med mening, tier med dybde. Og den, som tier med dybde, påtvinger nærvær. Du trænger ikke applaus, du trænger holdning. Ikke vær verdens ekko, vær pausen, som får alle til at tænke. Nietzsche levede ikke for at behage, han levede for at blive husket. Du kan også blive husket, men du må give slip på støjen. Den sande mandens tilstedeværelse mærkes, før den høres. Og stilheden er det sidste ordet til dem, som allerede har sagt alt med sine handlinger.